Når hun kommer ud og siger, at der ligger en nøgen mand i din seng. Hvor længe har du jobbet i Abax, Martin? Jeg har været i Abax i 14 måneder nu, tror jeg. Ja, 13 måneder. Stjernetegnet ditt, hvad er det for noget? Tvilling. Kan du lidt om tvillingen? Nej, ikke rigtigt. Udover at jeg altid gerne vil være en tvilling, tror jeg. Jeg tror, det er i takt med, at jeg er tvilling. Så. Favoritlidenskapen din, hvad er det? Altså lidenskab. I takt med, så er det måske golf, fodbold, rejse. Det er nok de ting, tænker jeg. Hvad er den bedste egenskapen din i livet? I mit liv? Ja, det er nok, at jeg er så udadvendt, tænker jeg. Og den dårligste var? Jeg snakker for meget nogle gange. Så Martin, skal du høre. Dit pinligste øjeblik? Nu skal jeg tænke mig om, at jeg ikke siger noget, der jeg bliver drillet med. Det var jo nok, at jeg havde en jente med hjem en gang, men mine forældre havde stor fest, og så lå en nøgen mand i min seng. Og jeg står børste tænder, og hun kommer ud og siger, at der ligger en nøgen mand i din seng, så jeg nægter at tro på, men der lå min far. Og han ville ikke gå, så det endte med jo, at jeg måtte jo bære ham halvt ud. Det var nok den pinligste episode, jeg har prøvet, men det